Når man er nomadekampist og rejser meget, så er det rigtig dejligt at have noget at sætte op for en campingvogn, der giver lidt ly for de vejrlige forandringer, såsom sol og regn. Det er også rigtig dejligt at have noget, der er i A-mål, det vil sige, det er i hele campingvognens længde, fordi så udnytter man pladsen optimalt. Og samtidig, hvis det er nemt at sætte op, ja, så er det jo helt perfekt. Og det må man sige, at de kriterier, der opfylder den her Isabella Sunshine. En Isabella Sunshine, det er mere end bare et solsejl. Det er nærmest sådan en klon imellem et solsejl og et fortelt. Det har rigtig mange af forteltets fordele. Det er stærke materialer, det er i A-mål, som jeg nævnte før. Og samtidig så har det fleksibiliteten fra et solsejl. En Isabella Sunshine har en utrolig stærk konstruktion i forhold til rigtig mange andre solsejle. For faktisk er det konstrueret som et fortelt, og det er også sådan, man sætter det op. Bare meget hurtigere og meget nemmere end et fortelt. Det har færre stænger end et fortelt har, men samtidig så har det altså forteltets styrke. Hvis man kigger på konstruktionen af den her Sunshine, så har den rigtig, rigtig mange positive ting fra forteltene. Hvis du kigger på hjørnerne her, så er de forstærket. Det gør altså, at det er en rigtig, rigtig stærk teltdug. Hvis du kigger på stangsættet, så er der altså lavet af Carbon X-stænger. De er meget fleksible og meget lette at sætte op. Og stængerne er nemme at spænde ud, fordi der er de her Isefix-beslag, hvor man bare lige klikker den her op og i, og det er ikke særlig stor belastning for fingrene. Og ind til campingvognen, der er stængerne monteret med fix-on-beslag, præcis som man kender det fra et fortelt. Som I kan se, så er teltduen altså spændt rigtig godt ud, og det er, fordi der er nogle meget smarte detaljer her. Her for eksempel rundt om stangen her i hjørnet, er der den her lomme, som man sætter stangen ind i, og så lyner man den. Det gør, at man kan spænde teltet rigtig godt ud den vej. I fronten er der det her velcro, som gør, at teltduen bliver spændt godt ud, men også sådan, så teltduen ikke står og blafrer, hvis det skulle blæse lidt. Og så er den plukket præcis som et fortelt med indvendig græskant, hvor man slår metalplukker i, og de velkendte røde Isabella-plukker med eller stikker på ydersiden. En Isabella Sunshine kommer standard, som du ser den her, uden front på. Men faktisk er det sådan, at man kan tilkøbe front, hvis man ønsker det, så bliver det altså helt lukket stort set som et fortelt. Det praktiske er, at de her sider er monteret på fra starten af, men hvis det skulle være en rigtig, rigtig varm sommerdag, så er det meget nemt. Lige lyn op her. Og lige lyn op her. Så kan man altså lige rulle den her side sammen, lægge den her ned, og så har man altså åbent hele vejen igennem. En Isabella Sunshine er det perfekte alternativ til en markise, der er monteret på vognen. Det tager ikke særlig lang tid at sætte op, det er meget stabilt, og så fås det altså i hele campingvognens længde, og det er en stor fordel, så udnytter man nemlig pladsen optimalt.